teoretikere, som har været deres syn på, hvordan dannelse er i deres opdragelse. Og så er der så Wolfgang Klapti, og der har 3 positioner. Der er det materielle, formale og det kategorielle dannelse. Nu glemmer jeg det. Vi har valgt at bruge den materielle dannelse i vores aktivitet, da det er på grund af, at det er en bestemt ramme, og det er det, børnene så skal være i. Tabelleg, det går ud på, at man har en bold, man kaster til hinanden, og imens man siger en af tabellerne. Vi har så valgt at tage udgangspunkt i 2-tabellen, og det vil så sige, at vi starter med at kaste en bold til en af eleverne, som så siger det første tal i 2-tabellen. Derefter kaster barnet det så bolden videre til den næste, som så siger det næste tal i 2-tabellen. Og sådan fortsætter det egentlig, indtil man har sagt hele tabellen. Her introducerer vi os selv for børnene og forklarer, hvorfor vi er der. Vi nævner blandt andet, at vi er pædagogstuderende og derfor uddanner os til f.eks. at kunne arbejde i en børnehave eller i en SFO. Så de har lidt en forståelse for, hvorfor vi er der. Herefter fortæller vi dem om, hvad vi skal lave med dem, og forklarer tabelleg og klødermor. Børnene var generelt meget ukoncentrerede og havde svært ved at fokusere på det, vi havde at fortælle dem. De havde meget fokus på at lege med hinanden og på, at de snart skulle have fritter med. Da vi forklarer dem tabellejen, spørger vi dem, om de kender 2-tabellen, hvortil de alle råber nej. Vi beslutter derfor at køre 2-tabellen igennem sammen med dem, inden vi leger legen. Okay, hvad siger du så? Hvad kommer efter 16? I 2-tabellen. Ja, og så kaster det lige så meget. Hvad siger du så? Hvad siger du så? 20! Skal jeg tage sådan her? Jamen, vi er færdige nu. Med Kants baggrund har han valgt at udvikle en opdragelsesvej, som består af 4 faser. Disciplinering, kultivering, civilisering og moralisering. Den anden fase kaldes for kultivering. I denne fase bliver der indbefattet belæring og undervisning. Formålet med denne fase er at lære børnene at arbejde på længere sigt. I starten bliver der udviklet lege, som skal udfordre barnets udvikling til at kunne arbejde. Vi havde ikke regnet med, at der ville være et behov for at øve 2-tabellen. Fremover ville det være en god idé at snakke sammen med institutionen om børnenes faglige niveau, når man kommer udefra og gerne vil inddrage noget fagligt viden, så man bedre kan tilpasse det til de børn, man arbejder med. Med det sagt vil vi dog mene, at denne problemstilling blev løst ved, at vi gennemgik 2-tabellen med dem, inden aktiviteten gik i gang. Der var dog stadig nogen, som havde svært ved 2-tabellen, da vi lavede aktiviteten, og det gjorde, at aktiviteten ikke gik helt, som vi havde forventet.
i og med, at vi måtte hjælpe de enkelte børn med, hvilket tal de skulle sige. Så har vi lavet kludermor. Det omhandler, at der er en, der skal vende sig ryggen til de andre. Og så skal de andre holde hinanden i hånden, og så skal de vikle sig ind i hinanden. Og så kalder man på kludermor, når de er færdige med at vikle sig ind i hinanden. Og så skal kludermor simpelthen vikle dem ud igen, hvor de så skal være sikre på, at de holder hinanden i hånden hele vejen igennem. Er der en, der gerne vil være den, der vikler folk ud? Ikke mig. Ikke mig. Så får du lov til, så stiller du dig herhen. Jubi, jeg vil være. Hej, kludermor. Kan I så? Ja. Det gør jeg sådan her. Ja, det gør jeg sådan her. Kom så. Så må det ske. Er det det? Jeg tror, det er det. Ja. Er det ikke nej? Du må ikke. Vi vil mig holde hinanden i hånden. Og så skal vi ikke have kiwi. Ja. Kultivering i tabellejen. I tabellejen kommer kultivering til udtrykkelse ved, at børnene lærer noget matematik. I dette tilfælde totabellen. Matematik er generelt vigtigt at kunne, også senere i livet, da matematik findes alle steder i vores hverdag. Kultivering af kludermor. I kludermor ser vi kultivering ved, at børnene får en forståelse for, hvordan man behandler andre. Der bliver blandt andet lagt vægt på, at de ikke må hive eller skubbe til hinanden, før og i løbet af legen. Grundlæggende lærer børnene altså, hvordan man begår sig omkring andre, hvilket også vil være relevant, når de skal ud og arbejde, da man også her skal have en forståelse for, hvordan man behandler folk omkring sig. I det vi fortalte dem, at vi nu skulle lege kludermor, udviste børnene motivation og begejstring for denne leg. Da vi havde leget kludermor en gang, kom en af børnene og spurgte, om vi ikke kunne gøre det igen. Hvortil vi svarede ja og fik samlet børnene en gang til. Da vi lavede aktiviteten, der var børnene meget ufokuserede og ukoncentrerede, og vi snakkede med pædagogen bagefter, og hun sagde, at det var fordi, at hun havde aftalt med børnene, at vi først skulle komme efter frittermaden, men det har vi ikke fået noget videre. På baggrund af vores kuffertaktivitet kan vi konkludere, at der har været nogle udfordringer, men også nogle positive øjeblikke. En del af vores udfordringer er på baggrund af manglende kommunikation mellem os og de pædagoger, som arbejder på skolen. På trods af det dårlige vejr, var der ingen af børnene, som brokkede sig over, at det var udenfor, eller at bolden vi spillede med blev våd og beskidt. Den første af vores aktiviteter var en smule vanskelig for dem, da de ikke havde lært totabellen, som vores aktivitet dannede grundlag for. Hvis vi sammenligner de to aktiviteter, kan vi på baggrund af børnenes interesse og begejstring konkludere, at kludermor var den aktivitet, som havde mest succes.
Dette kunne godt være fordi, at de i forvejen kendte til Klud og Mor, og derfor ved, hvordan den aktivitet foregår. Hvorimod den med totabellen først skulle læres.